Vi sidder her ved ungdomsbordet, hvor vi har fået fat i to af ungdomsrepræsentanterne. Hvordan er det at være ungdomsrepræsentant? Det er en meget spændende oplevelse at være med på landsmødet. Der er en masse spændende debatter, vi hører om, og nogle afstemninger, der ikke ender. Ikke helt, som jeg gerne vil have det, men jeg synes, det er utroligt spændende. Jeg tror, at det fedeste ved at være på landsmødet, det er, at os ungdomsrepræsentanter, vi sidder sammen og får lov til at bare være senior og hygge os. Nogle gange også under debatterne, og det bliver lidt langtrukket, at man har hinanden til ligesom at holde humøret højt, og ikke gå død i de tidlige debatter. Ja, så vi mødtes inde på Rysensten her godt en måned siden, og snakkede om, hvad er det lige, der sker, og hvad er der for en punkt, der løber. Det var utroligt lækkert lige at få at vide, og lige at sætte ansigt på, hvem er det, jeg skal sidde og diskutere med, og hvem er det, der skal sidde og holde med mine forslag. Marcelejr af dem den bliver jo stillet af vores landsdel, så selvfølgelig har vi også lidt ekstra kærlighed til den på grund af det. Men vi har oplevet, at flere af de andre ungdomsrepræsentanter, de var sådan... tænk meget på prisen omkring det, og det tænker vi, at selvfølgelig spiller det en rolle, men det er ikke det vigtige ved de her forslag. Det er at se på de muligheder, det giver, at man har den som app, at man sådan set har den overalt, og man måske kan tage den med uden for FDF. Jeg vil helt sikkert råde unge, der gerne vil lidt mere end bare normalt kreds, at tage med på alle de arrangementer, både landsdelen og nationale arrangementer, de overhovedet kommer med på.